God eftermiddag alle sammen, og velkommen til Face Off League, runde 6 her i Farum Arena. Lad os se Frederik Skåne en rigtig tumbler. Whipper ned til en lukket full out. Egentlig en fed øvelse, mange vil sige, det er sådan en teknikstationsøvelse. Fuldstændig. Tag ud af tekniktræningen. Ja, SB, en tumblingtræner, vil i hvert fald sige standing start. Det er noget, vi godt kan lide. Lad os se, hvad han har til os mere her. Lidt kabooms. Okay, dobbelt kaboom. Rigtig nice. Og han holder det ligesom bare til det. Ikke noget med at bygge videre på den. Nej, og så er han hurtigt videre, ikke? Lige præcis. Ja. Samler kræfter. Lige præcis. Og Bonkers, som altså lige nu ligger til... som det... Hvor er det fedt, det der. Brugte det lidt som en Pegasus. Til en, også en slags full half med noget style points. Karakter, er det ikke det egentlig? Det er en super flot karakter. Okay, lad os lige holde tungen i munden her. Corner, whip, flick, stræk fuld. Baglands dobbelt salto med 2 skruer. Altså forstående. Fra stående. Ikke noget tilløb, ikke noget rand. Hvor er det fedt. Hallo? Hvad var det? En salto til bro. Salto bro. Og han kører videre på salto araber, dobbelt baglander. Okay, jeg elsker hans run indtil nu. Det er både sværhed og kreativitet. Lige præcis, og jeg tror, det er det, dommerne godt kunne tænke sig. Ja. Lad os prøve at se, om han kan gøre det færdigt her. Kom med den. Okay, fedt det der. Hvad slutter han af med? Okay, ja, en Randy, hvor han ligger forskelligt i positionerne. Og det er jo det, der er marginalerne. Det er det. Altså, hvis du ikke sætter til benet til sidst, altså, så risikerer du at blive dømt hårdt. Det gør man. Har vi BSG Devils her. God start med nogle ruller. Han viser altså, at han har luftfornemmelse og kan lukke ud. Ja, og det forholdsvis, sværheden er forholdsvis deroppe af også. Salto, araber, splitben, whip, dobbeltskrue. Meget clean. Med lidt splitben. Og det er altså debut for Markus i Face Off League regi, så det er sendt lige noget god energi til ham. Det er altså imponerende, det han er gang i lige nu. Direkte dobbelt, planter den stort set. Hopper ned til en... Okay, en hoodie out, hvor han har armene lidt laid back. Det er det, man kan forvente for en gymnast som Trevor, som jo er en af... Ja, fedt, hvor er det fedt, Bjarke. Det der, det er Bjarkes trademark. Double side, det er kun ham, der kan lave det. Er det fordi, han er fra Japan? Det ved jeg ikke, men jeg tænker, det har noget med det at gøre. Han fortsætter med en halvanden salto rulle. Kom så, Bjarke. Han laver nogle af de her skæve ting, som vi rigtig godt kan lide. Okay, kaboom, baglands og forlands. Godt flow her. Til baglands halvandskrue og rulle. Ja, tak. Nu skal vi se, hvad magen er her. Okay, springer forlands her. Ja, hvor det fedt. Salto, kraft. Lukket full half. Jeg tror, det er første gang, vi ser nogen springe sådan for real forlands i dag. Direkte. Okay. Ja, hvor det fedt. Fedt at se den måde at bruge den passage på. Kom så, Noah. Ja, hvor det fedt, Noah. Tricking hele skrue. Kom. Okay. Var det en Addy? Det var en Addy. Fuck, den så lækker ud, mand. Ej, hvor var det fedt. Ej, hvor så det nemt ud for ham. Mads Segerlund, kæmpe kanon. Lad os se, hvad han har. Stræk fuld, masser af energi. Dobbelt stræk baglands salto med 2 skruer til noget team gym vending. Kunne det ikke godt have været det egentlig? Jo, og det er ikke fordi, at... Du synes, jeg bliver bare overrasket over nogle gange, hvad de finder på, de der gutter der. Helt vildt. Så jeg griner jo egentlig bare, det er med dem. Altså, jeg hæpper på dem. Jeg synes, de er fede, og jeg synes, Mads er super fed. Han er garant for at lave store ting. Dobbelt stræk, okay. Shit, han rammer den godt egentlig. Det er helt vildt, det der. Han rammer den virkelig godt. Han laver dobbelt stræk ned af plateauet. Direkte til en flikflak, og så en dobbelt stræk. Det er noget af det allersværeste, der er lavet på den del af banen. Det tænker også folk, de kan kigge efter og sige, okay. Triple hofter afslutter han af med. Det er ikke nemt. Det vil jeg lige have lov til at sige. Okay, hvem har vi? Så har vi Christopher Willerton. Skal vi lige holde tungen i munden her. Christopher Willerton, 10 gange British tumbling champion. Der er fart på. Der er fart på. Vi skal en vej, og allerede her... Ej, hvor er det fedt. Hold kæft, han løber hurtigt. Kig lige på... skal du ikke undskylde for, men kig lige på udførselen her, folkens. Kig lige på udførselen, hvor pænt det er. Ja. Han er blevet skolet fra... han kunne... fedt. Okay. Hvor er det fedt tiden? Altså, så du det? Han kigger lige over på tiden, så I hvor hurtigt dommer jeg var. Ja, så han vidste godt, hvad han lavede der, ja. Okay. Flippin' sexy Christian Poulsen, velkommen til. Så er han også tunet ind. Dobbelt bag til en flipping sexy. Hvis man har spillet Fortnite, det er der nogen af jer, der har, så ved I godt, hvad det er, jeg taler om. Og hvis man er en boomer derude og tænker, hvad er Fortnite, spørger jeg spørger. Han får crowded med. Kom så. Kom så, Christian.
Han er et internetfænomen, ham her. Det er han. Ja, tak. Okay. Fuld ende til Kaboom, til dobbelt baglænder. Så skulle det være ham her, Havstein. Lad os se Havstein. Ja, jeg aner ikke, hvad han laver allerede. Nej, og det var det, Benji, hans træner, allerede snakker om. Vi sætter ham løs som en hoppebold, kaster den afsted, og så laver han noget. Og det plejer at være rigtig fedt. Ej, stop. Nej. Over en anden trampolin. Okay, det er fedt. Ej, hvor er det fedt. Dobbelt sidelænder, hele skrue til dobbelt skrue. Altså, at lave halvanden skrue over fra en trampolin til en anden trampolin, det er så svært, at det ikke er til at begribe. Okay, fuld ind, rulle, til baglands, full out. What? Hvor er det en fed omgang. Så stabil, så stabil. Det kan ikke sagt, what? Jamen, altså, Ja. Emil Havstein, han lå op til det. Det gør han virkelig. Hvad fik han der? Det nåede jeg ikke at se mere. Vi er simpelthen til optaget af det der, han fik lavet. Ja. Nå, det må lige finde ud af bagefter. Hawks. Mikkel Juhl. Han ringer til nogle af dem. Det må være dommerne. Okay. Ja. Hvad er det, han fortæller? Han ligger på. Han ligger på. Kom med den så. Kraft dobbelt out ned af plateauet. Whip til dobbelt back. What? Det er fedt. Fedt flow der. Jeg ved godt, jeg siger meget flow, men det er fordi, at hver gang de stopper op, så bliver man jo sådan lidt, skulle du ikke have fortsat? Det gør han altså ikke, han holder det. Klassisk salto op på plateauet. Slutter af med en... Hvorfor ser det så nemt ud? Hvorfor ser det så nemt ud? Det må man sige. Det var imponerende, det der. Set ham lave den. Ja. Emil Havstein har helt sikkert også lavet noget, du ikke har set før. Det var måske noget af det der. En dobbeltskrue på en meget speciel måde. Lad os se, om han har noget fra trampolin til trampolin. Han laver Molberg halvanden salto. Det er så svært, det der. Til dobbelt kork og en forlands helskrue rulle. Hjalte Linding, Team Bunkers, okay til ryggen. Og halvskrue ud til triple baglænder. I 10 år nærmest i face-off. Ja. Og han er altså ikke... han er en fanebærer for svensk gymnastik. Ja. Okay, jeg bliver simpelthen lige nødt til at sige, det der, det er måske dagens, det kan mærkes her i face-off-regi. Okay, full half til ryggen. Godt flow til en baglænder og whipper ud af stortrampolinen til en triple back. Let's go. Oscar Jørgensen, det kan du godt være tilfreds med. Vi... Nikolaj Olsen. Triple out til ryggen. Hvad foregår der her, undskyld mig? Double puck, whipper. Kom nu. Sætter okay af. Ja, triple backs. Ja. Det må være dagens runde næsten. Må ikke helt igennem, som han nok gerne vil. Nej. Lad os se, om Samsam gør det. Han starter godt ud. Full half, dobbelt strike. Whipper ned. Oj, hvor han rammer den godt. En triple back med noget højde, folkens. Hold da op, mand. Fuck, hvor er det fedt. Han får sendt den der til munden. Hvis han lige havde en træning, så kunne det virkelig blive stort. Så har vi TJ. Kom med den. Whipper ned. Til. Han får sparket den der triple hofte afsted. Young Guns. De har også noget at hente. Okay, kom. Okay. Ja, selvfølgelig. Triple out ud af. Aldrig set før. Whipper ned til en triple mere. Fedt, det der nede. Ja. Hold da op. Ja, han vil have publikum med her, men det fortjener han også. Så skal vi i gang med sidste runde, hvis jeg ikke tager meget fejl her. Mads Seerlund. Der kommer den. Triple back til en høj baglænder. Kom nu ned til noget, Mads. Han kan altid trænge triple. Ja, han kan altid trænge triple. Let's go. Vi ved, du kan noget. Helt exceptionelt. Lad os få lov til at se det. Kom så. Kaboom. Det er det, du er god til. Triple kaboom på ingenting. Triple baglænder. Så skal der arbejdes. Hold da kæft. En arbejdshest næsten. Kom nu. Ja. Okay. Altså, at han kommer ned på den der måde, det er jo som at se børn i jumping fun. Og stilen ryger en lille smule. Yes. Altså, af skævheden så nok. Ja. Og så ser vi ham her. Kom nu, Asbjørn. Ja, tak. Han er... Jamen, okay. Og hælder salt på æggemad. Det må være salt. Christoph Witherton, kom nu. Lad os se noget. Triple back i stortrampolinen til double back. Whipper ned. Kan han få et godt afsæt her til sidst? Triple back. What? Mand, han er over 30. Det må også give 10, det der næsten. Så lad os lige få et sæsonscorebord på. Spændende. Og